så er der altså velkommen til 100-års jubilæum nu. Det blev jo spændende, vi har fået kalket af hus, og vi har fået... Hvem har gjort det? Det har Kjert Johansen, og så Arne Løkke Sørensen, og så undertegnet. Vi har fået en ny port i, som er blevet sponsoreret og brandkasse. Tak for det. Og så er jeg bagefter, det er en... der er jo forfriskning med øl og sodavand og pølser og brød. Og vin. Også vin. Ja, okay. Og det er i hvert fald delvis sponsoreret af Sparkassefond. Vi ved ikke, hvilke penge de slår til. Og så særlig velkommen, Ola, så også sagde til dig, John. Du har lovet, Ola, sagde en ting om fiskerhusets historie. Det blev helt spændende at høre det. Og tak fordi du ville det. Ja. Ja. Du ved ikke, man har glemt mig, men det er i hvert fald mere eller mindre det, jeg har skrevet op. Så er du en af lovlaget ordet til John? Jamen, så vil jeg da sige tak. Når man skal snakke om noget, der er 100 år gammelt, så rækker hukommelsen ud tilbage. Så er man jo nødt til at kigge i nogle kilder, så det plejer vi jo at hive en dejlig stor tyk forhandelsprotokol frem. Og nok sagde den fra Fiskehus, den er et i den tykke ende. Den er godt nok tynd. Der står fint fra de enkelte bestyrelsesmøder den årlige generalforsamling frem til 1936. Så er der refereret en enkelt bestyrelsesmøde i 1941, en enkelt bestyrelsesmøde i 1962. Så går det fint fra 1982 og frem til 86. Der er der både fra generalforsamling og bestyrelsesmøder, og så slutter. Så bare lige en opfordring til bestyrelsen. Altså, hvis der skal stå nogen og holde en jubilæumstale, når det er 125 år, så tror jeg, at vi skal se, om ikke der lærer noget gemt i nogle skuffer eller en ringbind i en anden sted, for ellers er der ikke noget at fortælle om til den tid. Men det startede i 1919, og det var den 24. februar, oppe i forsamlingshus. Der var der stiftende generalforsamling i en ny forening på Fur, og så tænkte jeg nok, jamen det var jo så Fiskehuset. Nej, det var ikke. Det var Petroleumsforeningen Furø. Det startede nemlig som en indkøbsforening. Og formålsparagrafen, det var meget enkelt. Man skulle indkøbe petroleum, olie og benzin til bedste kvalitet og de billigste priser. Lige hvordan bestyrelsen har taklet det, det kan man undre sig lidt over, fordi topkvalitet og lav pris, det hænger som regel et sammen. Og det kostede en krone at blive medlem. Det vil sige, at når huset blev opført, så skulle det koste 5 kroner. Så I kan godt høre, at man starter ind på bar mark. Og det gjorde man jo, fordi der har været landingsplads her, lige så længe der bor mennesker i Naby, og det har der i 1300-1400 år. Så det var jo en rigtig gammel landingsplads, hvor man bestemte, at det skulle da være et oplagshus. Det er simpelthen både som petroleumshus. Man startede også på leje i år, og i 1920 der får bestyrelsen så bemyndigelse til generalforsamlingen og går i forhandlinger med ham, der ejer jorden, så de faktisk kan købe den stump jord, som de har bøger og hus på. I tænker nok, bøger man virkelig hus på leje i år, så køber det, hvor er det? Jamen, det var normalt skik at bruge dengang for 100 år siden. Og det var jo Christian Mortensen oppe i Præsgård, man købte grund ud. Den kostede 52 kroner grunden. Nu skulle man også betale sagsomkostningerne. Og selve huset kostede sådan i rundtallet lige godt 2.500. Det her med at købe olie og benzin og petroleum til laveste pris. Jeg ved ikke, det knev lidt, fordi man kan se i forhandlingsprotokollen, at de har lidt svært ved at indkrasse pengene fra dem, der køber. Og der er også nogen, som nok handler udenom. Ikke gennem petroleumsforeningen, men nok direkte til nogen andre. Så det knev lidt med økonomien.
Og i 30'erne, der var man nået det punkt, at man faktisk på en generalforsamling var ved at overveje, om man skulle nedlægge foreningen. Men i 34, der slår man fast, at man skal fortsat drive den her petroleumsforening, og skyldnerne, de blev opfordret til at betale deres kontingent og for deres forbrug af petroleum, olie og benzin. Men i 1941, der lukker man simpelthen petroleumsforening. Den blev nedlagt. Og så blev det til fiskehus. I 41, der er der også en medlemslist. Og nu har vi jo haft en generalforsamling, hvor bestyrelsen slår fast max 20 medlemmer. I 1941, der var der 99. Så kan I tage den og tænke over på jer næste bestyrelsesmøde. Så ideen med at lave nogle aktive medlemmer, det har en nøgle til huset, og så nogle støttemedlemmer, der ikke har en nøgle, det var måske en rigtig god idé. Og det var så ikke forberedt, det der kom her. Det var et spontant indslag. Det var jo erhvervsfiskere, der var her til at begynde med. Men i 40'erne, der blev det mere og mere hobbyfiskere. Fordi der var en storm i 40'erne, som gik ret hurtigt ud, og de både der lå for svej her udenfor. Det var en østenstorm. Så der var der en hel del af erhvervsfiskerne. De flyttede altså enten ud til havnen ude ved Koldkilde, eller ud mod Stenøre. Og så blev det sådan ponyfiskerne, der overtog. Og sådan er det jo stadigvæk i dag. Der står ikke ret meget om, hvad det egentlig blev landet, men de klarede over allerede dengang, at der var for få fisk. Og det er jo da noget, man kan genkende sådan fra de senere års generalforsamlinger. Akkert Hov von Bohr, sen Torsten, han pralte med, at han havde fanget 179 rejer. I 80'erne, der sker der ting og sager omkring fiskehuset. Det er Jørgen Damberg, der bliver formand. Og der bliver både høfter i 42, betonrør og sten. Og Hans Kruse, han leverede de grænris, der blev brugt til høfterne også. Og året er der, i 83, der blev det forbedret med bildæk. Og det er jo så noget, som medlemmerne og bestyrelsen har kæmpet med at få fjernet i de senere år. Så ved, er der rester tilbage af de høfter, eller er det væk det hele? Det er stort set væk, ja. Der blev også støbt sokkel omkring huset over mod øst, det er først i 80'erne. Og dem, der var medlemmer, det er jo nogen, som de fleste års jo kender. Ingemann, Svensker, Jens Svensker, Grønpasen, Bager Adolf og sådan nogen. Bette Poul kom også ind og blev jo formand i en årrække af det Jørgen Damberg. Jeg blev lidt forundet over at finde mig selv i medlemslisten fra 1983. Jeg står lidt længere, fordi nu er det Kette, der er medlem. Det viser lidt om, hvem det har. Det er økonomien derhjemme. Så slutter protokollen jo egentlig det. Men der er et par dokumenter, som vi har kendskab til også, fordi i 2004, der kom der en skrivelse fra Viborg Amt. De havde nogle år tidligere henvendt sig til alle museer og lokalarkiver i amtet og bedt dem om at fortælle, hvor der var benzintanke og landingspladser med tjærebrønd. Og det måtte vi jo pligt som indsende, så jeg jo sendt billedet ind ud fra Gammel Havn med tjærebrønd. Det kunne jeg lige så godt gøre, fordi der var jo en tjærebrønd derude allerede stadigvæk. Og også hvor Fugl både lavholder til. Nu har vi jo billeder på arkivet, og tjærebrønd, det er jo... Det blev så fjernet, da man lavede Fugl Bådelav. Og så kunne jeg jo heldigvis sende en billede ind i fra Fugl Fiskehus, uden tjærebrønd. Jeg ved den, det var årsagen, men i 2004, der kom der simpelthen et dokument fra Viborg Amt, der fortæller, at det her, det er en ikke forurenet grund. Og det er jo så, fordi vi omtaler den som fiskehus, og har glemt, at det faktisk skal starte som petroleumshus. Det må du godt klippe væk, KP, fra den her video. En anden dokument, der er i protokollen, det er, der
Svend Sohn lavede en dokument i 2005. Det har jo altid været ejerne op i præstegården. De har jo altid sit på huset det som noget positivt. Og det tror jeg også, man gør i dag. Jeg fik lige øjenkontakt med Lars, men jeg tror, han samtykker. Men huset ligger på foreningens grund, men det omkring, det ligger jo på Lars og en Lises grund. Og i 2005, der lavede Svend Sohn en lejekontrakt, der gik 25 år frem i tiden. Så længe kunne fiskehuset have råderetten, så der kunne være galger og opladsplads til både og sådan nogle ting omkring huset. Den blev så tinglyst i 2009. Der var Svend væk. Det var så Lis, som vi kalder hende, eller Elisabeth, der fik tinglyst den her. Men der var der sket en ændring. 25 år, det var ændret. Nu kunne man have brugsretten lige så længe, der blev drevet fiskeri fra stedet til. Det er måske det, for der er nogen, der stadigvæk kæmper med at fange 179 rejer om året. Men det, der er lidt pudsigt, det er, at det er også beskrevet, hvad det er for noget fiskeri, der må drives. Så I har simpelthen tinglyst ret til at drive ulovlig fiskeri fra det her hus. Man må fiske med ålerør. Jeg ved ikke, om fiskerikontrol, de tager det argument, men ja, og så i 2009, der var det jo så, at bestyrelsen skulle have udskiftet det hele tag, der var voldsomt udtjent. Og de snakkede lidt om nogle billige pandeplader eller trapetsplader, men der var nogen, der tøtte, det ville da godt nok være en skam, fordi det hele fiskehus. Ja, her er der en herlighedsværdi, som man ikke finder ret med en anden stadie. Prøv lige at tænke, hvor man er stadig i Danmark og i omkring Limfjorden, er der stadigvæk aktive, stejlede pladser med fiskehus. Det er der ikke ret med en stadie. De har været overalt langs med Limfjorden, men de er stort set forsvundet i dag. Så det er egentlig kulturarv, der er bevaret med det her hus. Og det får Sjæn Flemming også en ansøgning til Foreningen Fugl Brand og Fugl Sparekasses Fonde. Og de gav jo så de penge, der gjorde, at nogle billige trapetsplader, det blev til notag, som er næsten identisk med det, der blev lagt på i 1920, da man bygget huset. Og så er man jo fortsat i samme stil nu. Der er god nok nogen, der mener, at det er plastikdør, der er sat i, men jeg tror, de lugter ganske kraftigt over træ. En bitte pip. Jeg tror, der mangler lidt ved vinduerne stadigvæk. Gør der ikke det, men det kan vi jo tage en gang om nogle år. Men det er egentlig det, som de skriftlige kilder de kan fortælle om Petroleumsforeningen Fugå, der blev til fiskehuset i Naby. Og jeg er sikker på, at I alle sammen, der er gavn helt nede omkring huset, de står med en masse erindringsbilleder inde i jeres hukommelse. Så når jeg er færdig nu om ganske kort tid, så kan I da ganske givet udveksle nogle erfaringer om, hvordan det her fiskehus er vort, og hvordan de mennesker, der er vort omkring det her fiskehus. Nogen af dem er det jo nogen, der opfatter lidt som nogle særlinge i dag. Så kan man jo tænke, den der holder 125 års jubilæumstalen, og man har det samme syn på den nuværende bestyrelse og bruger fiskehuset. Men det var bare for at provokere jer til at kunne snakke lidt nu, når jeg holder. Så skal vi ikke bare sige tillykke til Fugl Fiskehus. De mennesker, der har skabt det, dem, der har brugt det, og dem, der holder ved lige. Skal vi give sådan en trefoldig hurra i anledning af, at det er 100 år siden? Ja. Ja. Skal vi sige hip hip? Hurra! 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 Og så skal vi i hov, huset blev altså indviet i 1920, så vi kan holde jubilæum igen til næste år. Tak.